Vi er glade amatører, som bare elsker at se og tale om Huset på Christianshavn, så forvent ikke andet end den rene kærlighed til Danmarks første sitcom. Vi vil starte med, at jeg siger hej til dig, Anders. Hej Christian. Og velkommen til første afsnit tak. af Rottehullet. Tak for det. Det er sgu hyggeligt. Det er så hyggeligt, og det har været længe undervejs. Det har det, ja. Så det bliver spændende at se, hvad vi får ud af den her snak her. Meget. Skal vi lige starte med at åbne op for en lille pilsner? Det synes jeg i hvert fald. Det hører sig jo næsten ligesom til i en podcast som denne. Vil du have lov til at åbne din egen først? Jeg starter. Man kan jo næsten ikke snakke om Huset på Christianshavn uden en ægte grøn Tuborg på flaske. Nej. Dejlig køleskabskold her på en varm sommerdag. Lad os starte med en skål. Så er det lige før, man skal lave en lille Olsenbæller. Det kan vi jo vende tilbage til et senere afsnit her. Ja, godt op med flasken. Godt op med flasken, så den næsten rammer næsen. Og Christian, hvor er det, vi sidder henne? Jamen, vi sidder lige nu her i en lejlighed på Vesterbro, hvor vi har en lille stue til rådighed, så det er under sådan lidt simple forhold. Ja. Og derfor kan man måske også lige fornemme byens puls ude på den anden side af vores vinduer her, men det tænker jeg bare på en eller anden måde passer til stemningen. Det passer til? Det passer på en eller anden måde til. Det gør det. Jamen, Huset på Christianshavn, det er... Ja, hvad er det egentlig? Jamen altså, som vi godt var inde på, i hvert fald i vores introduktion, så er det jo selvfølgelig en dansk sitcom. Den første sitcom? Den første sitcom siger vi i introen, men det kan man sige, der er jo en lille fun fact med, at det jo i virkeligheden ikke er den første sitcom i dansk kontekst. Der har faktisk været en før den her. Men jeg ved ikke, om vi skal komme tilbage til det en lille smule senere, men det er en god lille nugget, du laver. Det er en god lille teaser. Det er en cliffhanger. Det er en klassisk cliffhanger. Okay, men i hvert fald Huset på Christianshavn, det er jo lavet i 1970 til 1977. Ja. Og ideen, det er chef for underholdningsafdelingen, som i DR, som dengang hed Niels Jørgen Kaiser. Og ved du, hvor han fik den inspiration fra? Det gør jeg nok. Det er Coronation Street. Ja. Ja. Altså, jeg kender den jo navn, men jeg har aldrig set det. Nej, heller aldrig set det. Nej. Heller aldrig set det. Der var måske noget baggrundsstof her, man også lige kunne gå ind og... det kunne man overveje. Det er faktisk... Det kører stadig, tror jeg. Okay. Siden 1960, så det er jo nærmest... Det er sådan en Downton Abbey-agtig serie, der aldrig vil stoppe. Det er helt vildt. Ja. Det er helt vildt. Det er godt nok sindssygt. Det er ret sindssygt. Og så er det jo selvfølgelig instrueret, mange af dem er instrueret af Erik Balling, som jo er en af vores favoritter. Det må man sige. Og af Tom Hedegaard og Ebbe Langberg, som også har lavet det første afsnit. Ja. Og man kan sige sådan, det var faktisk en af de der ting, hvor man kan sige, da jeg sad og lige prøvede at læse lidt op på serien i dag, blev lidt overrasket over egentlig faktisk. Jeg tror egentlig ikke, at jeg vidste, at han havde været med på instruktørchancen på den her serie. Nej. Og det var egentlig også, jeg ved ikke, hvordan det vil være for andre, men Ebbe Langberg er også bare sjov på den måde. Han er også et eller andet sted, hvis man ser en masse danske film, så er han jo også bare den her faste elskerfigur, ikke? Jeg tror måske, mange kender ham mere som det, end som instruktør i virkeligheden. Ja, Charles Tante. Charles Tante, ja. For eksempel. Fuldstændig rigtigt. Ja, netop. Så det synes jeg faktisk var lidt sjovt. Ja. Men nogle store navne, må man sige, på instruktørfronten der også. Det må man sige. Jeg husker det som om, at Erik Balling, han nævner Ebbe Langberg i hans selvbiografi, hvor han siger, at han var pisseirriterende som lille. Ja, det er rigtigt. Ja. Det er fuldstændig rigtigt. Røvirriterende. Det er sådan lidt sjovt at sådan tænke på nu her. Ja, det er meget sjovt, ikke? Hvordan de så kan mødes i den her produktion. Ja. Noget andet, jeg lige tænker på, ikke? Ja. Når vi snakker om Ebbe Langberg og Charles Tante. Ja. Dirch Passer. Ja. Hvorfor er han ikke med i Huset på Christianshavn eller i Olsenbanden? Fuldstændig rigtigt. Det er faktisk ret besynderligt. Hvorfor er han ikke med? Altså, sådan, vi snakker virkelig, han er også når vender tilbage med det her sådan blik på serien, og ikke bare sådan ser den passivt. Det er også bare sådan, hvor sindssygt et cast det her egentlig er, ikke? Jo. Det er jo nogle af datidens allerstørste navne, der sådan er samlet i én fortælling her. Det er det. For mange af dem udkommende højdepunktet af deres karriere jo et eller andet sted, ikke? Altså, ja. Men ja, hvorfor man lige oplagt også til sådan noget situationskomik, ikke? Altså, hvem fanden kunne passe bedre ind i det end Dirch himself? Ja, fordi nu når vi skal se det eller snakke om det første afsnit her, så altså det er jo farce, ikke? Jo. Det er det jo, altså det er jo fald på hanen komedie. Præcis, altså det er jo det, der ligesom ligger i det der sitcom-begreb, ikke? Det er jo situationskomik, ikke? Så det er jo selvfølgelig karakterborgen sådan historie, det skal være, men det er også bare det her sådan komik, hvor der skal ske et eller andet, sådan, netop som du siger, lidt falden på hale-agtigt. Ja. Det ser man også rigtig meget, synes jeg, det her afsnit. Det gør man. Det kan man vende tilbage til, selvfølgelig, når vi gennemgår afsnittet, men det er 100% det. Og en anden ting, jeg tænkte på, det var, jeg har læst mig
frem til, at der var 2-3 millioner serier. det var der så ikke, men seere dengang. Yeah. Og det var også ret voldsomt, ikke? Det var ret mange, men det var så selvfølgelig også i monopolens tid. Ja. Men der kunne han også godt have passet ind, Dirch Passer, ikke? Det er jo oplagt at have så stor en stjerne. Jeg tænker bare, det navn ville i sig selv jo på en eller anden måde måske have garanteret noget succes fra start, ikke? Det er det. Altså, ja. Og jeg ved jo, altså, han kommer lige tilbage fra en større krise der i Dirch Passer, ikke? Lige i den tid er han tilbage igen. Ja. Så det er noget, der altid undrer mig. Ja. Men det kunne også være sjovt at lave tankeeksperimentet. Hvis han skulle tage en af figurernes plads her nu, hvem vil han så gå ind og ligesom kunne erstatte? Det er det. Jeg fandme gerne have set også en Dirch Passer som en Olsen. Der kunne han ligesom gå imod sin type også på en eller anden måde. Ja. Det Poul Reichhardt jo på en eller anden måde også gør. Han er jo, var det ikke, hvad var den hed, det støver stadig, eller der var noget med det var også en opgang, hvor han var vicevært. Det kunne være, han kunne være vicevært den her også. Det kunne, men han sagtens være. Det kunne han sagtens være. Men det det er rigtigt. Det støver stadig, det er fandme glemt, ja. Det er den, hvor han også i en scene har lavet det sådan meget sindssyge apparat til at vække sig selv op. Er det ikke præcis, det? Ja, præcis. Jeg husker den godt. Så nu kommer der lige en... Jamen, det er jo igen... det er jo stemningen af Vesterbro, ikke? Ja. Men det støver stadig er nok, by the way, en 2'er, ikke? Hvis det stadig støver. Jo, præcis. Bare en støver, og det støver stadig 2'eren. Skal vi lige prøve at snakke lidt om, hvorfor lige Huset på Christianshavn? Hvorfor har vi valgt det? Altså, hvorfor har vi tænkt os at lave... Vi har jo tænkt os at lave en podcast, hvor vi ser hvert afsnit og taler om det, ikke? Jo. Det er præmissen for det. 84 afsnit, så det bliver rigeligt at snakke om. Plus jo i virkeligheden, som vi ikke har fået sagt nu, er der jo også en film. Den film, og det er egentlig sjovt, fordi sådan, min lidt forståelse af det, da vi begyndte at sådan sidde og se de her ting, det var, at jeg tænkte, den kom da sikkert i halen af det hele. Altså filmen var vel for fanden det, der afsluttede på en eller anden måde, men det er det jo egentlig ikke. Nej. Den kommer sådan lidt midt ind i hele produktionen. Jeg kan ikke huske, om det er 71 eller sådan noget i virkeligheden, så faktisk lidt i den første del af det. Hvad var den hed? Den hedder Ballade på Christianshavn. Ballade, ja. Ikke det? Det skal den jo hedde. Skal den jo hedde, ja. Nej, men altså man kan sige, vi kan også godt starte med sådan en lille udgangspunkt, der hedder, jamen, hvad er Huset på Christianshavn for dig? Hvornår støder du ligesom på det, hvis du kan huske det? Hvordan har det fyldt i dit liv, indtil vi sidder her i dag? Jamen altså, jeg så det som lille sammen med min far. Jeg kommer fra Husum, og det er jo ikke fordi de karakterer fandtes der, men man kunne ligesom godt afspejle en masse personer fra Husum i de karakterer, og jeg har altid sådan holdt af den lidt småborgerlige situation der, som der ofte bliver afbildet i Huset på Christianshavn, og så de små problemstillinger, der er i hverdagen, og hele det der sammenhold, de har mellem beboerne. Det er jo meget, meget romantiseret billede af, hvordan det ser ud, ikke? Altså, det var der også mange anmeldere, som var meget imod dengang, at det var også en politiker, der kan ikke lige huske, hvad han hedder, men i hvert fald var ude og sige, at det er så overhovedet ikke sådan, det ser ud. Altså, det er ikke sådan, vi var på den gade. Så det er, men i hvert fald hele det her sådan miljø, og den sådan lidt romantisering af druk, af den danske drukkultur og alt det der. Altså, der ved jeg ikke, det har altid sådan tiltalt mig lidt. En sådan bagside af Danmark, som bliver romantiseret, det kunne jeg godt lide. Og så mange af de ting, jeg går og siger i hverdagen, på en eller anden måde stammer derfra, ikke? Altså nogle det er et bibel af citater. De siger så meget fede ting. De siger så mange fede ting konstant. Så det er også det. Hvad med dig? Jamen altså man kan sige, altså generelt set, sådan danske film på den måde har også fyldt en del ind i mit ligesom barndomshjem på en eller anden måde. Jeg var ikke manden, der ligesom dig havde alle Olsenbanden-filmene på VHS-kassetter rundt om mit fjernsyn med datter, som altså, siger noget omkring, hvordan det har fyldt for dig. Men i hvert fald, man kan sige, hjemme hos mig, der var den naturopdeling i forhold til, hvilken film blev der sat på. Man havde ligesom min far, som insisterede på alle de her meget sådan amerikanske, gerne sådan ligesom historisk baserede, det skulle gerne være noget med 2. verdenskrig, eller noget med noget westerns, hvor det ligesom var interessant. Og min mor stod ligesom på den anden side, hvor den der introducerede mig for alt, der ligesom hed gamle danske film og så videre. Så der var altid den der underlige dynamik imellem, men altså, der var begge ting at få. Jeg tror egentlig, med min fars øjne, der var det altid det der med sådan, de her gamle danske film, det var sådan noget naivt pis, som man virkelig ikke gad at bruge sin tid på. Simpelthen bare filmisk tidsspilde. Men jeg synes altid, at det der danske film var bare sådan virkelig fornøjeligt at kigge på. Jeg vil så sige, i forhold til Huset på Christianshavn, altså det er ikke en ting, jeg sådan egentlig på den måde direkte har dyrket før. Jeg tror ikke engang, og det tænker jeg bare sådan
spille helt med åbne kort, inden vi starter det her projekt her. Jeg kan ikke engang sige med sikkerhed, at jeg har set alle afsnit. Nej. Den dag i dag. Nej. Fordi det har meget været sådan en ting, hvor det har været problemerne, hvis det er blevet vist til tv, så har jeg set det. Ikke? Så hen over tid, fordi det er sådan noget, der har kørt rimelig kontinuerligt, så har jeg nok set en stor del af afsnittene, men jeg er sikker på, at her undervejs, når vi går igennem de her 84, så kommer der til at være nye ligesom gaver for mig at åbne op der. Det glæder jeg mig sindssygt meget til. Og så synes jeg også, det bliver sindssygt spændende at gøre det her, fordi man kan sige, som vi også lidt har snakket om, når vi har forberedt os til i dag, så på en eller anden måde, så Huset på Christianshavn, det er sådan et untapped market. Alle snakker om Olsenbanden, ikke? Alle snakker om mange af de her andre sådan store danske film og danske filmserier, men Huset på Christianshavn på en eller anden måde, den bliver der ikke rigtig dykket ned i samme grad. Så det betyder, at nogen, der gør det. Ja, og Olsenbanden og Huset på Christianshavn har jo en virkelig stor affinitet, ikke? Jo. Altså, de minder om hinanden. Der er den samme feeling, ikke? Den samme så feeling, det giver mening. Ja. Noget, man fornemmer nogle gange noget af den samme mission på en eller anden måde, den samme mission for det. Og som jeg er sikker på, at vi også kommer til at snakke om, når vi gennemgår nogle afsnit, at det jo næsten på nogle måder virker som sådan noget, altså især nu, når vi har alle de her film, der hedder sådan shared universes, eller endda sådan multiverser her, så kunne det her fandme godt være Erik Ballings multiversfilm på en eller anden måde. Det kunne det, og det kommer vi til at tale mere om. Ja. Det ved jeg. Ja. Det er helt klart. Det er super. Skal vi gå i gang med første afsnit? Jamen, det tænker jeg, der er oplagt i hvert fald. Og vi skal måske lige starte med at sige, hvad hedder afsnit 1? Ja, afsnit hedder Tue og Rikke får en lille, fredelig lejlighed. Ja. Jeg ved ikke med dig, men da jeg læste den her titel der tænkte jeg, spiller den på noget? Du tænker sådan rent tematisk? Jeg tænker det der, Tue og Rikke får en lille, og så er man lige, en lille? Ja. Altså et barn? Men så kommer fredelig lejlighed. Ja. For der er jo et eller andet med, at hun måske er gravid og så videre. Jeg ved ikke, om det er allerede der en forholdsvis aparte scene på eller noget. Ja, meget aparte. Men jeg ved ikke, om det er allerede der, man lige får en lille smag af, er det noget med baby, eller ikke noget med baby? Ja, og det er skarpt observeret, den havde jeg ikke set. Nej. Der tror jeg, den bare meget for forlydende, men der kan sagtens være, du kan sagtens forestille sig, at der var noget, en lille gemt joke i det. Og det er jo Leif Panduro, der har skrevet den. Ja. Også et stort navn. Ja, hvor meget kender du ligesom til Leif Panduro i forvejen? Ikke så meget. Nej. Hvad med dig? Altså, jeg har læst De Uanstændige i hvert fald, som en af hans mere kendte bøger i hvert fald, som også er blevet filmatiseret by the way. Ja. Men så mere bare sådan et navn af, både sådan, ham som i hvert fald en større dansk forfatter, men også netop dramatiker. Jeg tror noget af det, jeg sådan kendte ham allermest for, var sådan, selvom jeg ikke har set den, bare kender navn, den der Cadilly Østers. Ja. Har du hørt den der før? Ja, det har jeg. Ja. Har du set den? Jeg har ikke set den, nej. Men jeg har hørt om den. Men det er jo i hvert fald bare noget af det der, man kan sige, sådan tv, altså det er jo sådan noget lidt krimi-stof, han jo egentlig på en eller anden måde har skrevet til tv, en del af det i hvert fald. Ja. Så men stor navn i hvert fald. Ja. Og jeg synes netop, det er sjovt det der med, hvis vi får hvert afsnit på en eller anden måde, lige kigge på også, hvem der har skrevet den, for der er fandme nogle store navne, altså, det må man sige. Til at skrive de her ting. Men det sjove er jo, at han ligger ligesom stilen, ikke? Jo. Altså han det er ligesom ham, der sikrer hver karakters små finurligheder. Jeg synes faktisk, de fleste finurligheder, man får introduceret her, de er der jo resten af tiden, ikke? På en eller anden måde, så fungerer det jo sindssygt meget som en markedterning for resten af de her mange afsnit, der kommer til at være, ikke? Også ret imponeret over egentlig, hvor nemt og hvor dynamisk det ser ud til at ske i det her afsnit. Ja. Altså fordi man kunne godt meget hurtigt forestille sig, at man skal nå at forstå den her karakter på en måde, og den her karakter på en anden måde, og så bliver det meget tydeligt, at de skal være i nogle scener, der ikke virker som et reelt handlingsforløb, ikke, hvor det lige skal ske i afsnit. Men det synes jeg, det ser bare rigtig godt afsted med. Alright, men vi har den kørende her i vores lille Vesterbro. Det har vi i vores egen lille Vesterbro-biograf. Og så vil vi tale lidt om den imens. Jeg tænker også bare, at vi netop egentlig helt lavpræcis lader den ligesom køre, og så kan vi snakke om det, som det ligesom foregår. Men vi kan lige starte med at sige, at den er jo sådan bygget op, at vi som seere bliver introduceret til det lille tossede hus, ikke? Jo. Og det gør vi igennem Tue og Rikke, som er de almindelige, ikke? Ja. De almindelige, og igennem deres øjne, der ser vi de her skøre mennesker. Det er den der klassiske ting, ikke? Altså, man kan sige, det bliver også rigtig meget brugt i sådan fantasyfilm og så videre. Ja. Nu skal vi ind i et eller andet særligt univers, der er nogen, der skal være erstatning for os som tilskuer, og det bliver Tue og Rikke, der kommer ind i det her fuldstændig virvar af skøre eksistenser på en eller anden måde. Ja. Præcis. Ja. Super. Ja, det er sjovt at sådan forestille sig egentlig nu, til at starte med, at det går i gang her, hvor vi ser ligesom titlen på afsnittet, og vi ser den her grafik af huset, når man ligesom forestiller sig her fra Danmark, der sidder og ser det første gang, hører melodien for første gang. Catchy, meget catchy. Sindssygt catchy, jo. Helt vildt, ja. Vanvittigt catchy. Det er som om, det har man bare kunnet, synes jeg,
i sådan en dansk serie på en eller anden måde. Ja. Ikke? Altså sådan lave de der sådan sindssygt catchy intromelodier. Altså. Det er helt vildt. Og så elsker jeg, by the way, de der intro-billeder af folk. Og der, og der er også et eller andet, sådan, også amerikansk ord der, det er ikke, altså det med, står der sådan, The Olsens, ikke? Det er lige før, der står det. Ja, Olsens. Ja, Olsens, som er sådan en fordanskning af The Olsens, og det samme også, gør det ikke også det med Clausens. Ja. Det er fandme også en ligesom sjov ting. Der kan man godt måske mærke et eller andet sted nogle inspirationskilder, der kommer ind der, ikke? Altså der er et eller andet format, man sidder med forbillede noget amerikansk og noget engelsk og kopierer ind. Ja, og så har vi også den enlige mor. Ja, den enlige mor. Det kan jeg meget godt lide, at den enlige mor er der. Ja. Det er alligevel sådan forholdsvis moderne måske. 100%. At der er en enlig mor der, som er sådan forholdsvis stærk. Ja. Stærk kvinde, ikke? Altså Carla. Ja. Men det ser man jo en del igennem serien. Jeg tænker bare en sidste ting, lige inden det går i gang. Jeg elsker det med introsekvensen her også, at de bruger de der introducerende for hver karakter. Også de tænder lyset i huset, så man kan se, hvor er det, de bor henne. Det er meget smukt. Så simpel og raffineret en måde at ligesom skabe et sense of place også i det. Det er virkelig, virkelig smukt. Hvad hedder gaden? Det er Amagergade 7. Amagergade 7, ja. Og vi blev lynhurtigt introduceret til Maja. Ja. Maja, som er utilfreds med sit arbejde, ikke? Altså, han gider ikke rigtigt. Han er sådan ulidelig. Fuldstændig. Arbejder der, ikke? Står og fejer lidt frem og tilbage. Ja, den samme bunke, han lidt kører til højre og så tilbage til venstre, ikke? Og lidt sur på gadens børn og så videre. Hvad er nu det? Nu kommer der en eller anden fremmed ind til rottehullet. Ja. Hvad fanden? Ja, det er sådan lidt, den er lidt dobbelt, for det var egentlig også det, jeg troede til at starte med, at han ligesom gør, og det er det måske også det der, men så får man også netop hans last med det samme, ikke? Jo, præcis. Med det samme, så er der noget, der er mere interessant end arbejdet, og det er fandme de øller, der vender over i rottehullet der. Det der graffiti, der står ved rottehullet. Ja. Peter M. er dum. Jamen, er det noget Ebbe Langberg har tilføjet? Måske er Peter M. dum. Peter M. Han er helt sikkert dum, men det er meget vildt, at man alligevel har... Det var det hårdeste, man kunne finde på dengang. Det var det hårdeste, man kunne finde på. Peter M. er dum. Og så har vi dem jo, der så kører ind, kan man sige, vores, de her stand-in for os, ikke? Altså Rikke og Tue, det er unge par, der skal bo op under loftet der. Præcis. I det fuldstændig hullet, forfærdelige værelse, hvor jeg elsker også, når vi lidt senere får at vide, hvem der har boet der før. Det var sådan apropos, hvem kunne Dirch Passer have spillet? Præcis. Kunne godt have spillet lejren der, hvis man lige så et flashback. Altså så Maja kommer hen og hilser på de to nye der, og vil gerne hjælpe med kufferten. Altså den måde, han bærer kufferten på. Ja, det er genialt. Altså, apropos falen på halen, ikke, så er vi allerede i gang her. Han skal først lige lande over hans fod, ikke? Ja. Så skal han få fingeren i klemmen i døren, og så som du siger, hvordan er det lige, han hjælper med at bære den her kuffert? Det er lidt mere sådan fyr kosten ind under, og ikke gøre en skid andet end det, ikke? Men det er meget smukt, men det er virkelig, altså, jeg tror ikke, jeg har tænkt det så meget falden på halen komedie, dengang jeg så det som knægt. Nej. Men altså, det her afsnit er virkelig falden på halen komedie. Det er helt vildt. Det er det godt nok. Det er klassisk situationskomedie. Og så jeg elsker også bare sådan, hvad er det overhovedet for en kuffert at flytte med? Altså noget jeg elsker, det er, at der er, altså det er jo det er flet, vi er enige om, det er en flet. Det er en flettet kurv, ikke? Flettekurv, og så er der 2 lås på, ikke? Jo, så man kunne egentlig bare klippe den i stykker. Man kunne bare klippe den i stykker. Og så det er fyldt med bøger, ikke? Fordi han er ikke PhD-studerende. Det får man at vide om lidt, og det er det eneste, man ser, de har med. Det er det eneste, han har med, det er trængekår, vi snakker om her. Udover de bor, hvor de gør, så har de heller ikke andet end hans møgbøger der. Men så får de efterhånden slæbt den kuffert indenfor, kan man sige. Takket være god gamle Arthur Jensen, a.k.a. Maja her. Ja. Og så vi kommer til ligesom at se dem gå igennem den her baggård, så der er mere det der miljøskildring. Man får virkelig sådan fornemmelsen af, det smadrer sted der. Ja, med toilet og bad i gården og... Ja, præcis, og man kan jo sige, det er jo også det første, hun ligesom siger, altså han er jo fuld af entusiasme, han er bare sådan, så er vi her fandme, og sådan stolt over, at det lykkes ham, og hun vil bare med det samme gerne køre videre. Jeg elsker også den detalje med, at han siger sådan, nu har jeg sgu skaffet bilen med, det koster mig 10 bajer. Det er altså også en god betaling for en lånebil, vil jeg sige. For helvede. Den tror jeg altså ikke går ned hos biludlejeren længere. Jeg vil gerne prøve. Og vognen koster mig 10 bajer. Og så kommer jo, altså det er jo noget af det største, alle der bare sådan har set et par afsnit af Huset på Christianshavn, det er jo det, der de altid sådan ligesom præparerer. Den der forbandede kugle, der går ned, det er det første Maja gør. Så får man introduceret den ongoing gag. Og man får introduceret Olsen. Med stemme. Hans meget, meget aggressiv forhold til Maja. Fuldstændig. Ja. Altså, jeg har faktisk noteret mig sådan, nu kan man sige, nu kommer det sådan lige lidt senere, når han så bliver introduceret rigtigt, men bare sådan, tæsker han rent faktisk Maja? Er det sket? Det er meget test, der bliver lovet i hvert fald. Altså ikke, hvor man bliver så påvirket af det som sådan, men... Nej, jeg tror, han bliver tæsket lidt, ikke? Han bliver tæsket lidt, ikke? Det gør han da. Altså. Det gør han da.
Nu kommer Lille Olsen, ikke? Jo. William Olsen, som jo i det her afsnit er voldsomt kæk. Det kan man roligt sige. Far, hvad er live-show for noget? Ja, live show, ja. Far, hvad er live show for noget? Rimelig voldsom over for sin mor også. Blevet lidt overrasket over det sprog, der dumme kæling, ikke? Nu kan det være nok. Det er tavligt dumme kæling. Meget voldsomt. Jeg husker ham ikke så kæk i de næste afsnit. Altså, Jeg synes også, det er som om, at der kunne komme et eller andet karakterskift der. lige præcis de her to karakterer, altså fru Olsen, som jo i det her afsnit hedder Sonja. Ja. Hvilket også er underligt. Ja. De to karakterer er langt anderledes i det her afsnit, end de er i de andre afsnit. Helt Altså vildt. hun er meget mere blød og meget mere medgørlig. Og William Olsen er virkelig aggressiv dumme killing. Altså hvad fanden? Hun har jo nærmest ingen reaktion på det. Hun har ikke nogen reaktion på det, nej. Det var drikke. Det er altså en mere fri opdragelse, end jeg har fornemmelsen af, at han trods alt får resten af tiden i den her serie her. Meget. Og så vil jeg gerne, nu spørger jeg dig, så dum som jeg er. Ja. Hvad fanden betyder rabatten er lidt blød? Ja, det ved jeg sgu ikke det. Han er god nok, men rabatten er lidt blød. Ja, Hvad fanden betyder det? det er et udtryk, jeg hverken har hørt før eller efter, men det er fandme et godt spørgsmål. Det er til en Google-søgning efterfølgende. Ja. Og så har vi hende jo. Den næste beboer i opgangen. Carla. God gamle Carla, ja. Og Bimmer. Og Bimmer, ja. Ja. Ja, han bliver i hvert fald nævnt her første gang. God gamle Bimmer, ikke? Men, Bimmer, det er jo hendes søn. Det er en søn, ja. Vi, hendes lille søn, ja. hendes lille søn, ja. Ja, præcis. Og der synes jeg også, at det er interessant det her med, at man kan sige, at deres dialog her ligesom slutter på en anden måde med, om Maja lige kan passe Bimmer lidt tid, ikke? Fordi hun lige skal have et eller andet. Altså der får man både fornemmelsen af det der community, de har i ejendommen på en eller anden måde, men det er også, der er også lidt en sådan uansvarlighed, når det kan man se, hvordan den baby bliver håndteret senere, ikke? Altså, Den baby, mand. Fanden var ikke nogen, der har styr på det spædbarn der. Girls baby, siger jeg. Og så er det også bare sjovt, den der måde, Carla kom ned på det til starten. Den der sådan, med det samme slår den der sådan, når hun ser det nye beboer, den der meget sådan kælende måde, hun har at snakke på altid. Præcis. Det er super sjovt. Men jeg har da sådan lidt Maja. Altså, vil du lade dit barn Ja. danse af Maja? Ham der er som en sådan deltidssut, og ellers går og fejrer lidt bunker sådan til højre og venstre der. Sådan, han virker ikke sådan helt ansvarlig nok. Jeg er ikke sådan rigtig... Så vi er allerede videre til, man kan sige, nu kommer så de næste beboere. Vi har gode gamle, hvad det hedder? Clausens. Dyrhanna Clausen. Ja, Clausens. Ja. Og jeg elsker igen også det der med, sådan, der er ikke nogen, der er sådan rigtig sådan i tale til det. Lige dukker op med en abe. Det må man gerne. Åbenbart sælge. Ja. Og alle de andre underlige dyr, han ligesom prøver at prakke dem på. Hvad han prøver at sælge dem? Altså noget med en veran. Veran, ja. Ja, jeg tror, det er en veran blandt andet, han gerne lige vil afsætte til dem. Men der vil jeg også gerne lige henlede din opmærksomhed på det graffiti, der står ved hans døren. Ja. Der står nemlig, Klasen er en abe. Eller, jeg tror, der skulle stå Clausen, jeg ved det ikke, Klasen. Men det får mig til at tænke, at det er noget, de har skrevet. Ja. Det er vildt sjovt, så jeg kan vide også, om Peter M. også er noget, de har skrevet. Peter M. er dum. Det kunne man godt forestille. Men hvorfor? Ja, At det er sådan virkelig dumt. Klasen er en abe. men altså, der kan man jo godt fornemme, sådan lige her, der er det jo igen noget karaktertegning, ikke? Men han er den her sådan oddball, lidt skøre, og på en eller anden måde super uskyldige karakter, Clausen her, Ja. som jo er det ideelle mobbeoffer, ikke? Meget. Man forestiller sig meget, det er netop gadens knægte, der render over og laver sådan noget, og hjemme er med i hans butik der. Ja, det kan godt være, det skal sige, faktisk. Og så kommer hans kone her, hvor det jo også er sådan interessant igen, det der med sådan, det fuldstændig aseksuelle forhold, de har til hinanden. Ja, Og det der sådan lidt patetisk sørgelige, at det er moren. det er mor. Ja. Men hvad er hun mor til? Bare alle de der forbandede dyr, som hun ingen interesse har i, på samme niveau som ham i hvert fald. Præcis. At det er altid noget helt andet aspekt, jeg aldrig har forstået. Hvorfor altså, mor og far og baby er en del af lidt mere romantiske forhold også. Altså, come on daddy. Take me daddy. Jeg har ikke forstået den konnotation, der er der. Det kan jeg også forstå. Det Og nu kommer så den der partescene jo faktisk, som vi snakker om. Ja, der vil jeg gerne lige sige først, som et citat, fru Clausen, når hun siger velkommen til Rikke og Tue. Altså, velkommen til, som man siger. Velkommen til, som man siger. Som man siger. Ja. Nå, ja, kongen. Ja, velkommen til, som man siger. Og så snakker han om, Rikke, hun siger, at måske er gravid, eller hun lader ham tro, at hun er gravid, ikke? Og så... Og jeg elsker, han har den reaktion, hvor han sådan, der,
peger sådan på maven. Ja. Altså sådan, hvad går det ud på? Det er hvad fanden snakker Han har styr på sin anatomi i hvert fald, det må man sige. Og så bliver han jo syg, han får... børn, der er vokset op i... Han er bange for, at skulle have alle de der... Han allerede forestillet sig... Ja, flyvegigt. Jeg var simpelthen nødt til at slå det op bagefter, for jeg tænkte sådan, er det en eller anden sådan, sygdom, man lige finder på, det er med flyvegigt? Jeg havde fandme ikke stødt på det før. Nej. Men det lyder som noget, man kunne få på det loft, når man ser det senere. Ja, absolut. Flyvegigt, det er ikke... 100%. Jamen, er du rigtig klog, mand? Børn må overhovedet ikke bo i den her rottered. De får engelsk syge, nedgroede negle, flyvegigt. Men ja, så... Men der er det jo også fedt hele det der med sådan så vil jeg jo være tvunget til at gifte mig med dig. Ja. Altså han lige sådan laver hele den der, og så hun bliver det nye, altså sådan det nye progressive synspunkt, sådan, ja, hvis jeg vil have dig. Ja, altså. ja, præcis. Men det er fedt der igen med de stærke kvinder, der så selv spiller en væsentlig rolle. Ja, det må man sige. Lægger ligesom for dagen af her. Ja. Og ellers er det jo ren situationskemik igen, ikke? Ja, præcis. Hvor er nøglen til kufferten, mand? Og sådan, det er sgu da min brystlomme. Du har sgu da ikke nogen brystlomme, din idiot. Så er der nogen, der har taget Så er der sgu da nogen, der har taget den. Det er en klassisk linje, sådan noget der også, ikke? Altså, jeg kan ikke engang forstå, hvordan han kunne stå med straight face og sige den joke. Den er så dårlig. Det bliver også leveret, altså sådan derefter. Ja. Men det kan jo ikke leveres godt. Nej, det kan det ikke. Nej. Når du lagde den i din brystlomme. Ja, i min brystlomme. Du har ingen brystlomme i den skjorte. Ikke det? Ja, så må den være blevet stjålet. Og så kommer selvfølgelig powerhouset af den her serie, ikke? Så kommer Olsen endelig ned der. Og det der, hvor jeg mener, hold kæft, hvor han bare sådan er i gang med at uddele tæsk her, ikke? Jamen, det er rigtigt. Altså, der er godt nok mange forskellige fraseringer, han bruger her for ordet tæsk, som man mener, at Maja skal have. Så det er en lidt scary karakter i første omgang. Hvad lider han af? Ja, hvad lider han af? Han er jo skingerne sindssyg, ikke? Han er i hvert fald på grænsen til at være skingerne sindssyg. Ja, det er jo ikke engang manodepressiv, fordi han er jo forholdsvis godt humør ofte, ikke? Men han bliver bare så hissig. Der er sådan noget, han er super hissig, men der er sådan noget eller andet barnligt over ham på en eller anden måde. Det der ved at gå rundt i det der luner så hurtigt. Og så elsker jeg, det er jo kun mig, han kan lægge for sådan en hadedag, fordi lige snart han finder ud af, at det er de nye, der har gjort det. Ja. Så udover at han er begejstret for, at der kommer nye ind, så er det der med sådan, det er også mere sådan et princip, eller hvad er det, han bruger ligesom sit citat. Det er fedt at have sådan et princip. Jeg kender jo godt de der personer, der bare, de kan bare ikke lade noget ligge. Altså det er bare, det er så ligegyldigt en ting, men alligevel så lader det bare... Fuldstændig. Men jeg vil jo også virkelig gerne, at jeg har fremhævet et fantastisk citat, synes jeg, for mig, der, når han sådan ryger ned første gang, hvor han sådan også ligesom siger til de unge der, sådan, man burde jo også lide dem fast, men man har jo så meget. Ja, man har jo så meget. Det er også en klassisk Maja-linje, synes jeg. Ja, det er det. Så elsker jeg, at Egon Olsen, som han jo hedder, hvilket igen jo får tankerne hen på Olsenbanden. Han introducerer sig selv som reserveflyttemand. Ja, præcis. Det er stærkt. Det er fantastisk til. Reserveflyttemand. Helt sikkert. Kæft, mand. Men altså, så sker der det herfra, hvor man kan sige, så Olsen, han har jo lige sin faglige stolthed, hiver lige den der op på ryggen der, og tilbyder at bære den op i lejligheden. Og så elsker han også bare med det samme sådan, den er sikkert fyldt med bajer. Ja, selvfølgelig. Hvor hun lige får hans verdenssyn også, ja, ikke? Det. Hvor det hedder øl først, og så kan den ligesom falde derefter, sådan lidt tilfældigt, ikke? Præcis. Det er fedt. Det er smukt, det der. Hvad hedder det? Jeg har brug for lige at tale lidt mere om, at Ellen, som jeg kender hende under, hedder Sonja i det her afsnit. Ja. Har du fundet ud af noget omkring, hvad historien er? Jeg har ikke fundet ud af det, men altså, hvorfor ændre navnet? Hvorfor? Det kan være sådan en ting, hvor du ved, ligesom det der med, når man så ser barnet, så finder man ud af, at det er jo ikke Sonja. Det er jo ikke sådan. Det er altså, ikke Sonja, det der. Men det er bare lidt sent at finde ud af det som produktion, jeg vil sige. Det der må have været nogle prøver og så videre, ikke, hvor de har stået i kostymer, hvor man tænker sådan, er det et andet navn? Ja. Men man har alligevel ikke fundet ud af det i tiden. Men det er underligt, ikke? Altså, hvad kunne det være? Det kunne godt være, hey, min kone hedder Sonja, du kan da ikke tillade dig. Det kan sagtens være, det der har været. Men jeg tænker altså, det kan godt være, det der ting, hvor de har siddet og kigget og tænkt, det er ikke det rigtige navn. Ja. Vi er simpelthen nødt til at ændre det. Og de har bare tænkt, det er et afsnit. De kan også bare sådan tænke tv dengang, de kan ikke gå tilbage og se det igen. De kan sgu da ikke huske, hvad hun hed i afsnit 1. Men det ændrer vi det bare. Det er virkelig smukt. Sådan er det, var det virkelig ofte dengang, ligesom i Olsenbanden også, hvor de samme skuespillere spiller forskellige karakterer. Ja, fuldstændig. Og hvor man som seer ikke skulle lægge mærke til sådan noget der. Men det gør vi jo, vi accepterer det. Ja. Sådan er det bare. Det er jo, det er bare sådan, det er. Altså, hvad der hedder... Preben Kaas, ikke? Der i det ene afsnit er Bombehaj, og den anden afsnit, der er han lille skid, eller hvad fanden hedder, lille bitterøv i Jylland. Altså. Også fordi man kan sige sådan, Bombehaj eller dynamithaj er det vel den anden. Bombehaj, det lyder faktisk endnu mere skræmmende på en eller anden måde. Han er jo en ret fremtrædende karakter, så er der jo ikke engang sådan kun background. Nej, det er det. Nu er jeg nødt til at se spin-off-film. Bombehaj, hvad siger Bombehaj gik over stregen. Gik over stregen, ja, præcis. Tog den for langt. Ja, præcis.
Nu er de så kommet op i taglejligheden, og jeg elsker igen sådan Olsens ligesom stil i forhold til at byde dem velkommen der. Jeg elsker det med, at han lige sætter sig ned, og så er han bare sådan, hvad skal I ikke i gang? Ja. Sådan med hvad? Ja, møblerne for helvede der. Ja. Og jeg elsker der sådan reaktion der med sådan bare fabrilsk gribe fat i et eller andet sådan for efterladt sengegære, de har bare sådan rykt et eller andet sted hen. Så de gør bare et eller andet. Og hvor han også siger, nu skal det gøre godt med en menneskebajer. Ja. Hvor jeg lidt smule i tvivl om, hvad en anden bajer er. En menneskebajer, en tigerbajer. Det tror jeg. Ja. Eller elefantbajer er der. Elefantbajer, hvad er menneskebajer? Det er jo så en almindelig grøn Tuborg, det er en helt som vi sidder almindelig... med i hånden her for at fejre. Det kunne være, at det var andet, end til at lige lave sådan en lille. Sådan der. Det ville være hans hånd. Nu skal det sgu gøre godt med en menneskebajer. Men han har alle rådene der til, hvad der skal ske derinde, ikke? Altså det der med, hvor skal man stille spandene, sådan, så de får regnvandet. Og det der med også spanden, man skal sætte på kakkelovnen der, for at du så har... Jeg elsker også bare, det hedder, så har du varmt vand til opvasken. I stedet for sådan, hvad med bade eller noget sådan noget? Nej, eller vask der, sådan nej, opvask. Og det skulle være så godt mod et eller andet. Ja, hvad fanden er det, han siger der? Hvad fanden er det? Ja, men han, altså, man kan sige, han bliver også bare introduceret til den der karakter, der siger en hel masse lort. Altså 1000 lortesætninger i minuttet, ikke? Jo, det er det, han skal være her nu. Ja. Kloger sig på en masse ting. Har nogle... Og så kommer Maja jo tilbage der med Bimmer. Ja, så hænger Bimmer på armen af Maja. Det er stakkels barn. Og igen Olsen, der går direkte hen til Maja, skriger ham ind i hovedet, skriger barnet i hovedet. Og fuldstændig voldsom agerende, og så lige giver mig et lille kindhus bagefter, ikke? Jeg er sådan lidt... Det barn der med det der arvet for livet. Altså, ja, du tænker bare sådan rent produktionen. Ja. Jeg er meget imponeret over, at det der barn, det stiger ret meget på ham undervejs i de her scener her, men næste har det meget stille og roligt, at Paul Rickard bare står op. Det bliver lidt utilfreds, når det kommer over til Tue, ikke? Tue. Nå, er det Tue først, han begynder at græde? Ja, okay. Tue, så begynder han at græde der, det kan han ikke lide. Ja. Men ellers, altså, jeg kan godt huske det med, at der er super uhums der, hvor de ligesom får værelse, og det er noget, der ligesom også er en kontinuerlig ting igennem afsnittet. Men altså... det her, det er jo, altså, det er jo bunden af fattigdom. Det kommer op på bordet heroppe. Ja. Altså, der er ingen isolering. Det er også der, hvor man kan sige sådan, men altså, han får altid, Olsen også ting til at lyde positivt. Du kan altid lige fornemme, hvad det er. Lige vil stikke der tågen ud af sengen om morgenen der, kan du altid lige. Ja, det er smukt. Og skal altid have savsmuld til gulvet, når det lige er så til. Præcis. Han har altid lige de gode råd. Når det bliver glat. Ja, når det lige bliver glat. Lige kører noget savsmuld henad. Ja, hvad er det brandtilsynet, der ifølge dem må man jo ikke bo der? Nej, det er brandtilsynet, ja. Men der har jo boet den der kattedame, og det var den, vi var... det var hende, vi lige ikke noget at snakke om før. Hvorfor? Som kunne have været Dirks rolle, hvis han lige skulle have været med kort. Det kunne have været Dirk. Altså igen det der med... Igen Charles Tante. Præcis, jeg skulle til at sige. Ligesom med Charles Tante, jeg kunne sagtens se, om lige spille kattedame i et afsnit. Ja. Men altså, der lugter også af kattepis. Man fornemmer allerede, at de er gode til at lige lave miljøskildring der. Sådan, hvad er det, vi forestiller os, de står i her? Ja. Det er ikke rart. Det er ikke rart, det der. De må faktisk ikke lave børn der, fordi så bliver det. Det er flyvergigt. Det bliver flyvegigt. Det er et flyvegigt. Det er flyvergigt. Ja, og så igen, så kan man sige, så sker der jo så det, at man kan sige, at de Olsen og Maja der, de skændes om, hvordan man åbner den der forpullede kuffert der. Ja. Og fordi de ikke kan blive enige, så vil de ned og hente Larsen, som vi ikke har mødt endnu, nede på rottehullet. Og imens så giver Maja bare igen Bimmer til 2 mennesker, han har mødt for 10 minutter siden. Ja. Det er fucking underligt, det der. Det var bare også et lille andet citat, jeg elsker, når Olsen han siger, altså at Maja han river kuglen ned en søndag morgen midt i kirketid. Ja. Det synes jeg er smukt. Ja, det er det også. Ja, det er det også. Og han er den sidste mand, der sådan egentlig burde gå op i det, ikke? Altså, det er bare igen, fordi han skal have et eller andet argument. Ja. Altså, det er det. Så bruger han den, ikke? Det er smukt. Hvis du ikke engang til river den kugle ned en søndag morgen midt i kirketiden, mens en anden en ligger og prøver på at komme til kræfter, så river jeg lårene af dig. Ja, vi bliver introduceret til Larsen. Som er jo altså, helt sikkert kommer til at være hen over de her afsnit en af de mest interessante karakterer at snakke om. Både i karakteren i sig selv, men også igen det her shared universe, multiverse. Skal vi åbne op for det? Ud af verden med det samme. Lad os åbne op for det. Ja. Altså, Larsen, det er Ove Sprogøe. Det er Ove Sprogøe. Og vi har jo en teori om, at det her univers her, det er et alternativt univers, ikke? Præcis. Hvor Egon Olsen ikke bliver storkriminel, men ender med at komme ud af den branche, før det går helt galt. Ja. Før han møder Benny og Bøvs, vil jeg sige, hvad der hedder. Benny og Kjeld. Benny, ja. Fordi han er meget mere mild her, og han vil gerne høre noget klassisk musik, og det er i virkeligheden, han er ikke skurk mere, han er ikke tyv mere, men han kan stadig lige huske, hvordan man lige 100% får sådan en lås op der. Men
hviler mere i sig selv i det her univers her. Meget. Han er jo faktisk, sådan som jeg har set på det mange gange, han er på en eller anden måde sådan den karakter, som Egon Olsen gerne vil være. Ikke? Ja. Fordi han gør mange af de samme ting, som Egon Olsen-karakteren gør, hele forberedelserne i forhold til at få et pengeskab op og alle de der ting. Ja. Men hvor det i Olsenbanden-filmene er sådan lidt patetisk, fordi han sådan snopper op af på en eller anden måde her. Ja. Så har vi karakteren her, en alternativ udgave af Egon Olsen, hvor han hviler i det, hvor at det ligesom det matcher med ham, ikke? Jo. Det er den fine klassiske musik, der kommer på. Det skal fandme ikke være bluesmusikken eller jazzmusikken, eller fanden de får tudet forbi på den radio, når han skal have det rigtige soundtrack til. Det er den klassiske musik, hvor han står, og det lykkes ham lige med det samme. Ja, præcis. Det er alt det, Egon Olsen gerne vil være. Og i de andre universer, der kunne man for eksempel nævne Slå Først Fred, hvor han jo er hemmelig agent og bruger sin snedighed på den måde. Ja. Det er et andet alternativt univers, og hvor han møder Benny, som i det her tilfælde er en lidt ligesom i Olsenbanden, hvor han er sådan en spørskæmt dude. Fidusmager, som sælger pruttepuder og sådan noget. Lidt ligesom han gør i Olsenbanden. Hvad siger de så, mine damer og herrer? Grinemaskinen, latter på dåse, det er den, de bruger i fjernsynet. Så det der er eller andet der, men jeg ved det bare. Jeg ved, at Balling han havde... Der er nogle karakterer, de godt kan lide at vende tilbage til på en eller anden måde, ikke? Men samtidig så... Men det hænger sammen. Men på en eller anden måde, sådan, så tror jeg stadig, at de er snedige nok til at kunne have tænkt sådan... Man gerne må tænke de der tanker, hvis det der tror jeg, de har været fantasifulde nok til det. Men ja, han får i hvert fald den der, man kan sige, kuffert op, Larsen der, og det er jo så der, hvor Turen finder ud af, at det er bare skjorten med den. Er der et plothul her, eller er der ikke et plothul? I forhold til nøglen og skjorten? Ja, han skal vel ikke bruge nøglen til at låse? Nej, det er rigtigt. Det tænker jeg ikke, han skal. Så der er ikke et plothul der. Men igen, de kunne bare klippe den af. Det er hele... Og så der, hvor det er sødt, ikke? Så smutter det afsted. Han bliver tilbudt en bajer, 20 der. Jeg skal også, man ikke spørger Rikke. Det er fuldstændig meget. Menneskebajer, beklager. Menneskebajer. Men igen, der er også en stærk ting med det. Det er bare sådan, når man skal ned og have en bajer der, ikke? Ja. Og så kigger de dem og går over gaden, og de bare siger sådan et eller andet sådan, sikke nogle skøre typer der, ikke? Ja. Og så tror de endelig, de er alene. Så dukker Clausens op igen. Med noget mad. Og der skal også bare sådan, jeg har da set så meget mad siden min konfirmation. Jeg har sgu ikke set så meget mad, siden jeg blev konfirmeret. Ja. Og også bare tænker, at det har været et lille selskab. Meget lille konfirmation, ikke? Der var altså ikke råd til den helt store festivitas. Noget, der chokerer mig, det er, at vi aldrig bliver introduceret til Emma. Ja. Altså, når man overvejer, hvor stor en rolle hun har. Det er der alle teorier, alle løsningsforslag, alt, det bliver til hos Emma. Og hun er jo den normale, ikke? Den, der ser tingene på en anden måde. Den, der ser det på en mere reel måde. Og... Ja. Så det undrer mig lidt, at hun ikke er... Hun er the voice of reason i alle de der underlige små konflikter, de har og sådan ting. Ikke? Men altså, man kan sige, hovedkonflikten i det her afsnit bliver jo stadig løst nede i Rottehullet. De finder Larsen der. Ja, det er det, ja. Så det er stadig der løsning findes. Det findes altid i vandingshullet. Hvilket også undrer mig, fordi han er jo... hvad fanden laver han dernede? Ja, Larsen? Ja. Altså, er han ikke afholdsmand? Jo, det er rigtigt, det bliver noget om senere. Det havde jeg faktisk glemt, men det... Jamen, der er jo ikke nogen tvivl om, som jeg lige husker det i hvert fald. Så han, ligesom alle de andre, kan bare godt lide Emma i hvert fald. Ja. Så det kan jo være, at han bare sidder dernede og får sådan en postevand. Snak med Emma. Snak med Emma. Hun er god at snakke med, tror jeg. Men i hvert fald så begynder vi jo nærmest allerede slutningen af afsnittet der, fordi de når kun at sidde med det der mad meget kort tid, og så er det igen, at Rikke hun skriger, fordi hun finder den Oscar, tror jeg den hedder, som Clausen nævner tidligere i afsnittet, uden at ligesom konkretisere, hvem Oscar er. Som så også lang. Som så også lang, ja. Som ligesom skal være afslutning på, hvad er det for en galehus, vi er kommet til. Præcis. Og det er jo ikke fordi, det har så stor en rolle i resten. Altså, ham som karakter, altså Clausen der, hans underlige forhold til dyr, det er der jo med, men det er jo ikke sådan, at der vandrer dyr rundt i hele huset. Nej, det er jo ikke sådan, det er ikke sådan ligesom en. Men det synes jeg, det ligger lidt op til her, ikke? Altså, hvordan fanden er den slange endt op på det loft der? Ja. Altså, jeg har sådan en idé om næste afsnit, så finder de en varan hos Olsen eller andet. Ja, det er jo overhovedet ikke det, der... Det er jo ikke... Det var bare god, men det er ikke noget, de rigtig gør. Nej, det er ikke noget, de rigtig gør, nej. Det er det ikke. Men fedt. Det var det afsnit. Ja. Sådan i store... Ja. Det store træk. Men skal vi... Eller vil du sige noget? Nej, jeg tænkte bare, jeg var klar til at gå videre til den næste del af, tænker jeg, det vi skal snakke om. Det her med bare sådan kort komme omkring dernede.
om afsnittet. Holder det stadig? Holder det stadig? Ja. Vi kan også bare lige hurtigt snakke om, hvad synes vi om det? Nå, altså, ja, hvad der synes starter du det om det? måske. Ja. Altså, det er jo lidt kedeligt afsnit, synes jeg. Det er ikke en af de gode. Nej. Det er ikke igen en af, det er ikke af dem, hvor at vi har de allerflest måske sådan mest spidende citater. Nej. En af de allermest fjollede storylines og alle de der ting der, som man ligesom virkelig kan... Eller dem, der er mest topical for tiden, ikke? Hvor de sådan virkelig tager et emne op. Nej. Det er jo bare sådan et klassisk introafsnit. Ja, præcis. Vi skal lære nogle karakterer at kende. Ja. Vi skal lære dem at kende på forholdsvis kort tid. Vi snakker jo et afsnit, der er 23 minutter noget af den stil. Ja. Så du har jo heller ikke så lang tid at gøre godt med. Nej. Men derudover synes jeg, skulle jeg er ret imponeret over, hvor skarpt vi ligesom får skåret de her karakterer så hurtigt. Absolut. Ja, det er får en fornemmelse af, hvad kan de være, hvad er deres karaktertræk. Altså sådan, man får lynhurtigt indtryk af det her univers. Og når man tænker på Olsen-banden for eksempel, hvordan de karakterer ændrer sig så radikalt i løbet af de første par film. Den første film af Olsenbanden er jo, det er jo noget helt, der er det jo lyder af Lommetyve, ikke? Der sidder på det der bordel. Præcis, og Egon Olsen, som jo er yber aseksuel, er jo sådan en lille smule mere sensuel og seksuel i den første, ikke? Og fuldstændig, har bestemt. Har han ikke en prostitueret til Jo, jeg husker da bestemt, som man sidder og ser dem sidde der på modellet, at der er han ikke aseksuel. Det finder man meget hurtigt. Men der i det her afsnit der er de jo fuldstændig skarpt skåret op, ikke? Altså, de ændrer sig nærmest ikke. Der har vi snakket lidt om Sonja, Ellen, og William Olsen der, som ændrer sig en del. Ja. Men udover det, så er det jo super figur, det er jo, altså sådan, han har jo fundet, han må have stået i en eller anden sådan, kostymetest inden, og bare er ramt den, altså lige røven der, ikke? Og så er det kører du fandme bare resten med det. Det skaber den her serie. Præcis. Og det sammen med Arthur Jensen som mig, ikke? Altså sådan, den måde han sådan, okay, man kan sige mange af hans roller, så taler han lidt på samme måde. Han har lidt ligesom sin stik der, men altså den gør han også UG her. Og det er den figur, han kører resten af tiden med. Og det skulle vist være sådan, at man håbede lidt på, at han ville freestyle den gode Paul Rickard, ikke? Fordi han ofte kom med mange af de guldkorn selv. Så man sad sådan lidt og håbede, som produktionsteamet der sad lige, at nu kommer der noget godt for ham. Jeg kan slet ikke forestille mig, hvordan det må have været at sådan stå på sættet dengang og bare se ham altså køre den figur de der første gang. Ja. Altså han er jo nærmest med til at skabe den her serie på mange måder, det er han altså. Jeg tror, han brød meget ud i sang. Ja. Det har man bare ikke taget med, men det tror jeg, han gjorde. Ja, det tror jeg også, jeg lavede sådan lige noget showboat. Det tror jeg. Jeg ved det ikke, det er det, jeg har. Men, nej, men jeg synes på den måde, der gør den alt det et introafsnit skal. Ja, det er rigtigt, ja. Det er rigtigt, ja. Vi har ikke nogen af de dilemmaer, vi vil se senere, som er jo virkelig sjove, ikke? Altså virkelig ikke dilemmaer. Men det gør så godt som et okay introduceret afsnit. Lidt smule kedeligt, men nu ved vi, hvem de er, og havde du set videre? Ja, det tror jeg helt sikkert, det havde. Ja. Altså netop fordi, jeg synes, de karakterer, der er så tilpas sjove, selvom de ikke måske har fundet på den bedste storyline her til, jeg vil være nysgerrig på at finde ud af, men altså, hvad er det næste underlige ting, der kommer til at ske? Det vil jeg helt sikkert. Vil du ikke det? Jo. Særligt, når man tænker på, at der ikke var andet at se. Især når man tænker på, at der fucking ikke var andre. Ja, alternativ, jo, det er selvfølgelig rigtigt, ja. Det vil også hjælpe på det, ikke? Så er det strenge spørgsmål, man sige. Men selv hvis man forestiller sig, at det var noget tv-dramatik, der var den her dag i dag. Ja. Hvilket egentlig er super ærgerligt, at man ikke kan lave noget, der minder om den her ting i dag, synes jeg. Så har været andre sitcoms i dansk kontekst også. Ja. Så vil jeg se videre. Ja. Det er helt sikkert. Ja. Hvad hedder det? Jamen, så holder den. Ja, altså vil ungdommen nu til dags, vil de se den? Jeg tror netop, fordi at man kan sige, at det der er med sitcoms, det er så meget båret af, hvad er det for nogle karakterer, der ligesom er der. Ja. Og dem, der er der selvfølgelig i en helt anden tid. Det er fuldstændig tydeligt. Og nogle af de der ting, hvor vi sidder og siger sådan, fedt, der er en stærk kvinde her, og sådan ting, så er det bare sådan, altså jeg tror, at yngre mennesker der vil synes, at det var nogle helt selvfølgeligheder, det sidder og siger her, ikke bare sådan, ja, hvis jeg vil have dig, det er det, hvor vi sidder og siger stærk kvinde, men det er jo bare sådan, det er jo vores hverdag og mere til. Så tror jeg netop, fordi de er så tilpas skarpe og sjove og sådan ting, så tror jeg sagtens, at folk vil se videre og se. Ja. Det forestiller mig. Det er meget sjovt i forhold til det med, at de stærke kvinder, ikke? At senere, der bliver Ellen, eller Sonja, som hun hedder nu. Hun blev buschauffør, ikke deltidsbuschauffør. Og der skulle man siddet på manuskriptteamet og snakket om, at kvinderne, altså Lise Nørgaard for eksempel, ville gerne have, at hun skulle være buschauffør. Hvor til de mandlige skribenter havde sagt, det ved jeg nu ikke lige. Ja. Fordi det er jo meget skåret op, som det var dengang i
kvindelige roller, ikke? De laver bare frikadeller og skal sikre sig, at han har sko på, når han sidder ned og så videre der. Og i mindre grad rigging, for netop det, den skal netop illustrere det der med, at sådan, ja, sådan har det været, men der er et skift på vej. Det tror jeg også er derfor, man bevidst ligesom har sagt, at nogle af dem, der skal komme ind, ikke bare er de nye par på samme alder som Olsens, men netop skal være nogle unge nogen, fordi det også skaber nogle dynamikker, og også peger i en anden retning. Ja. Men der siger hende, Lise Nørgaard der, at der endte jo med, at det ender med, at i de afsnit, de kvinderne skriver, der er hun buschauffør, og de afsnit, hvor mændene skriver, der er hun ikke buschauffør. Eller der er hun aldrig på arbejde i hvert fald. Nej. Så det var sådan en måde at opnå et kompromis på. Det er fandme sjovt. Det er meget sjovt, ikke? Ja, det er fandme sjovt. Ja. Det mænd var slet ikke i stand til at forestille sig, at hun kunne køre bus simpelthen. Nej. Eller i hvert fald, at det blev for selvstændigt på en eller anden måde. Jamen, man kan godt se de der gamle ting, der er stadig er den her fordom omkring kvinder i bilerne. Så det var også, hvad for en af Olsenbanden-filmen er der også, hvor Yvonne, hun får kørekort. Hun skal tage kørekort, og det er også bare derudad, hvor det bare, hun kører fuldstændig sindssygt. Ja. Men igen, det også jo ender med at ræse jo. Og til gengæld trods alt, når man lige tænker tilbage, overbevise ham der køreskolelæreren der om, at måske hans liv er lidt lort. Ja, præcis. Så der er alligevel selvfølgelig noget der i sidste ende. Jo, jamen, så konsensus, det holder stadig på de præmisser, jeg forstod, at det er et introafsnit. Ja. Og udfylder den rolle godt. Ja, det er det. Men skal vi hoppe videre og bare lige finde ud af, hvad afsnittets bedste citat er? Ja, det synes jeg. Det bliver jo et uundgåeligt segment i hvert fald i gennemgående af de her afsnit, fordi det kun kommer til at være mere og mere aktuelt, ikke? At der simpelthen er så mange citater og vendinger, som man får lyst til at ligesom bruge. Præcis. Generelt. Og selvfølgelig, vi har snakket lidt om det, det er måske ikke sådan det mest skarpe afsnit i forhold til lige heller den del, men vi starter et sted, det er også deres første afsnit, derfor er citaterne måske også derefter, ikke? Har du nogle på din liste? Jeg kan lige starte, jeg har i hvert fald, nu har jeg nævnt nogle ting, der det er lidt svært, ikke? Men altså, jeg har lidt overvejet, rabatten er blød, bare fordi man ikke fatter en skid af det. Blød rabatten der? Rabatten er blød. Hvis jeg skulle bruge det, folk vil ikke fatte, hvad det betyder. Nej. Men ellers er der også ikke et velkommen til, som man siger. Det er jeg også meget glad for. Velkommen til, som man siger. Men det er faktisk igen, det er ikke, der er ikke så mange gode citater. Men altså, jeg tror også, jeg vil begynde at sige menneskebajer. En menneskebajer? Ja. Jeg vil faktisk sige, at jeg havde helt overhørt den der menneskebajer der, men den er jeg faktisk svært glad for. Det tror jeg måske godt kunne blive vores nye intro-ting, at vi lige skåler på en menneskebajer. Ja, skal vi ikke gøre det? Ja, det synes jeg faktisk, vi skal begynde at kalde dem fra nu af. Ja. Fordi jeg tror sådan, min ting var lidt, i forhold til hvad jeg havde med at putte ned, det var lidt sådan, netop fordi jeg ikke synes, der var så mange catchy, og fangede mig i hvert fald ikke lige så meget, så blev det mere sådan, bare for nogle citater, der måske siger også lidt om de karakterers personlighed, som kommer til at være vedvarende gennem afsnittet, ikke? Så jeg kunne godt finde på at sådan selv sige nu fra mig rettet, når jeg bliver bedt om at gøre det. Man har jo så meget. Ja, man har jo så meget. Ja, det har man. Den er jeg faktisk også meget glad for. Ja, det er også. Den er også god. Men Martha, se at få gjort noget med den kugle. Men man har jo så meget. Jeg synes jo også, at det at omtale sig selv som en anden, det kan jeg også godt lide. Sådan, en anden har jo så meget. Eller det er fantastisk. Det synes jeg, man gør for lidt. Altså, jamen det kan en anden bare starte på. Det kan en anden bare gøre. Ja. Det gør man for sjældent, synes jeg. Ja. Men det kunne lyde som om, at sådan, jeg tror, det vi tager med os måske primært nu, det er, at vi har fået et nyt ord til vores intro. Det er med at skåle i en menneskebajer. Den tænker jeg, det er i hvert fald der, hvor jeg lige lægger min chaton ned. Altså, den synes jeg, det er den, vi bruger. Ja. Skal vi sige, det var det så? Skal vi skåle i en menneskebajer så, og så sige, at det var afrunding på første afsnit af Rottehullet, og en gennemgang af afsnit 1. Tue og Rikke får en lille fredelig lejlighed. Skål.